Alt for ham af Oswald Chambers. 29. april. Usikkerhedens nåde. Johannes skriver, det er endnu ikke åbenbart, hvad vi skal vorte. 1. Johannes 3:2. Af naturen er vi så tilbøjelige til at være matematisk beregnende, at vi ser på usikkerheden som noget slemt. Vi forestiller os, at vi skal nå visse mål, men sådan er det åndelige livs natur ikke. Det åndelige livs natur er, at vi er sikre i vores usikkerhed. Derfor fester vi ikke bo noget sted. Sund fornuft siger, godt, hvis jeg nu var i den situation. Vi kan aldrig formode os selv i nogen situation, vi aldrig har været i. Sikkerhed er kendetegnet på livet under den sunde fornuft. Noget usikkerhed er kendetegnet på det åndelige liv. At være sikker på Gud er at være usikker om alle vores veje. Vi ved ikke, hvad en dag kan bringe. I almindelighed siger vi det med et anstrøg af sorg. Det skulle snarere være udtryk for åndeløs forventning. Vi er usikre angående vores næste skridt, men vi er sikre på Gud. Så snart vi overgiver vores liv til Gud og gør det den nærmeste pligt, fylder han vort liv med overraskelser hele tiden. Begynder vi at blive forsvarer for trosbekendelser, er der noget, som dør. Vi tror ikke på Gud. Vi tror kun på vores tro på ham. Jesus sagde, medmindre I bliver som små børn. Åndeligt liv er et barneliv. Vi er ikke uvisse på Gud, men uvisse om, hvad det næste er, han vil gøre. Hvis vi kun er sikre på at tro, bliver vi værdige og strenge, og vi har uigenkaldelighedens forbandelse over vores synspunkter. Har vi derimod det rigtige forhold til Gud, er livet fyldt med umiddelbarhed, med umiddelbar og glædelig uvished og forventning. Tro på mig, sagde Jesus. Ikke tro visse ting om mig. Overlad det hele til ham. Det er strålende uvist, hvorledes han vil kunne komme. Men han kommer. Forbliv tro imod ham.